Det her er en spiller på CFM, også en af de nye i klubben. Vi skal have fat i en glad dreng, kæmpe smil, højt humør, også lidt temperament. En spiller, der hver uge øver sig på en ny finde og ikke er bange for at vise den til træning og kamp. Han bliver mest brugt som kantspiller og utrolig hurtigt frem af banen. Halter nogle gange med at komme hjem. Han er en fighter, og han vil gerne løbe i 94 minutter, selvom konditionen ikke altid er. Holder til det, så må han lige ud af en pause. Han er absolut et frisk pus til træning og kamp og en god kammerat. Stort tillykke til Oliver Todd, mine damer og herrer. Tillykke, mand. Du får den, og så får jeg lige et smil.